By Catfish er et designbureau liggende i hjertet af Aarhus. Vi arbejder med strategisk design og branding af virksomheder i form af dekorationer og udsmykning. Vores tilgang er at forene branding, funktion og design. Vi fordyber os i virksomhedens værdier og produkter og forholder os samtidig til arkitekturens æstetik. Derfor bliver hver enkelt udsmykning også unik og et resultat af et tæt samarbejde mellem virksomheden, arkitekter og By Catfish. Branding. Giver det god mening for dig og ledelsen at kommunikere virksomhedens værdier og ydelser gennem indretning og udsmykning? Hos By Catfish giver det god mening, da vi mener, at det fysiske møde bør vægtes lige så højt som virksomhedens hjemmeside og tryksager. Målet er at skabe overensstemmelse hele vejen rundt i din virksomheds corporate identity. På denne måde får du altså et strategisk værktøj til at kommunikere, hvad din virksomhed står for og hvilken branche du befinder dig i. Dette kan gøres på mange måder, og hver opgave ser vi på med nye øjne. Løsningerne vi laver kan være 3D-skumbogstaver, folie på glaspartier og vægge, print på tapeter, print på gulvtæpper og meget, meget andet. Funktion. Som en del af designet løser vi også funktionelle udfordringer, som f.eks. afskærmning af glaspartier ind til kontor- og mødelokaler eller problemer med akustikken. Dette er udfordringer, der kan løses med dekorationer og udsmykning. Design. Hos By Catfish tror vi på, at design ikke er kunst, men har et formål. Design er mere end at gøre et produkt visuelt smukt. Det skal skabe mere værdi og kunne måles på bundlinjen. Vi tager os selv af idéerne og designet, men bruger vores store netværk af dygtige iværksættere til området uden for vores kompetence og sammensætter så det bedste team til hver en opgave.